kæft på de røven over sådan noget. Hvis du får noget for på mandag, der skal lave 3, 4, 5, 10 stil, så lad være med at gemme den til søndag aften. Og det er ikke en stil. Det er en historie. Ja, som jeg ikke ved, hvad jeg skal skrive om, men jeg kan skrive en roman om dig. Ja, men man må ikke bande med. Jeg vil skrive en roman om din hjerne. Det bliver den korteste og mindste roman, jeg nogensinde kan skrive. Jeg vil skrive, hvor dum du er det her. Skriv en 30.000 siders lang roman. Bare du får skrevet noget, det er sgu ligeglad med. Ja. Men hvis jeg skulle have skrevet en roman om dig, skulle jeg starte før jeg blev født. Ja. Jeg er ikke færdig før jeg var død. Hvor mange ord har du skrevet? Godnat, far. Stop nu. Jeg har skrevet, min far er dum. Og det var overskriften.